Evolutionshistorien om kameleonen. Kameleonen var oprindeligt et normalt krybdyr med den samme ensfarvede skæl i alle forhold og omgivelser. Hvor var der et problem: fuglen. Den kunne nemt adskille kameleonen fra dens omgivelsers farve, og det skabte problemer. Yes! Endelig et bytte! Åh nej, fuglen spiser mig. Jeg bliver nødt til at finde en måde at kamuflere mig på. Den blev derfor nødt til at ændre sig, som resulterede i, at gennem naturlig selektion over millioner af generationer, ændrede kameleonen egenskaber til at kunne skifte farve, alt afhængig af dens omgivelsers farve. Et eksempel på dette kunne være, at når den var iblandt grønne planter, ville den skæl skifte til farven grøn. Jeg er kamufleret. Eller når den opholdte sig på bark, ville den skæl skifte til brun. Woohoo! Der er ingen fugle, der kan se mig. Det var en god måde, så kameleonen kunne kamuflere sig på, og derved overleve og leve videre som en art gennem tusinder af år.